Sjovt. Og så I der, var og klikke ind her. Ej, det er på grund af, at jeg har set her på det sidste, der er floreret et fænomen på Facebook, der hedder neck nomination. Jeg sad og googlede lidt, og sad og fandt lidt rundt på Facebook, og faktisk så nogle videoer. Og nu er jeg faktisk endt op med selv at komme ind i epicenter af det her fænomen. Altså jeg blev nomineret, neck nominated, af min gode ven Martin Kjær Thomasen. Eller Thomasen, og man må bede, hvor man nu ligger og trykke fordelingen. Men der synes han, at jeg skal neck nominated, men jeg sidder måske ikke lige har lyst til at drikke en 50 cl øl i et hug, eller vil lave et satirisk indslag omkring det. Nej, jeg tænker, man skal huske, når der er folk, man holder af, og de også holder af en, fordi de har en i tankerne, skal man huske at sætte pris på. Og derfor, så synes jeg, Martin, i stedet for at vi sidder ved hver vores webcam og drikker 50 cl øl hver for sig, så synes jeg, vi skal mødes. Så vil jeg gerne donere halvdelen til en kasse, og du donerer den anden. Så lav den lige, ja. Og så lave den anden udregning her, hvor det er, at det går ud på, hvis du er med i neck nomination, det er 50 cl. Ja, det er ikke så meget, vel? Så vi tænker, vi opgraderer den. Hvis vi køber en kasse hver, så er det 990 cl øl i stedet for 50. Og det betyder, at det er 19,8 gange så meget øl. Men det er, så tænker vi nok kommer til at dele en romantisk lille kasse. Altså så bliver det 9,9 gange så mange øl. Altså 495 centiliter øl, vi får i stedet for hver. Men så er der også det der nominerings... Og det var valentinsdag herfor. Ja. Du skal huske at sige med de der penge, man også bare... Ja, dem har jeg så ikke regnet ud. Nej, men det er også bare en vigtig point. Men det gad jeg ikke til. Jeg har kun Mat B, så skulle have Mat A og styr på Victoria. Det synes jeg ikke er smart. Så Lave en graf. Nej, jeg vil ikke lave en graf. Nej, jeg vil ikke til at lave en graf. Men altså, så skal vi jo også have det der nominering der. Og derfor så har jeg nogle venner, fordi som jeg sagde før, der var det valentinsdag, og dem kommer til at tænke lidt på, nu hvor de er så langt væk fra mig og sådan noget normalt. Så ja, det er lidt en Valentins special. Fordi at det er 3 brutale fyre, som jeg tænkte på. Altså Sebastian Weiergang Larsen, en flot skægget pygmæ fra Slagelse, som nu er emigreret til København. Og Asmund Kollerup Iversen, rigtig flot viking, stort skæg, lækkert. Og så den famøse rosin i pølseenden, Christian Græs Edelbo. Knap så meget skæg, stadig dejlig fyr. Og det jeg gerne vil have til, det er at tage de danske statsbaner, altså DSB, til Odense. Fordi at I skal fra punkt A i København til punkt B i Odense. Vi ser ikke hinanden så tit. Derfor, der synes jeg, I skal tage hen til mig, her når I har ferie. Og så har vi en hyggelig dag, aften, weekend, whatever. Og det er simpelthen jeres nominering, så jeg vil meget gerne have, at I tager de danske statsbaner. Og en forlænget weekend. Det må godt være en forlænget weekend i Odense. Det kan vi godt sige. Morgenmad på sengen herfra og dødsmetalsvægtning og sådan noget. Så jeg savner jer, drenge. Det må jeg jo sige. Det er jo det, som i dag er til for at mindes. Det er for at mindes jer. Men det var egentlig bare alt for mig, så jeg håber, Martin, at du er med på den der masse der, så vi kan sidde og hygge sammen. Eller måske at... Ville det ikke være romantisk med noget vin? Det ville faktisk være lidt romantisk. Det ville være lidt romantisk. Jeg håber på, at det ikke bliver for langt det der, men vi kan godt smage lidt. Jeg tror ikke, vi har nogen rent glas. Nej, vi har ikke nogen rent glas, siger du. Det er da godt nok træt. Man kunne sådan måske lave bare, hvis du var. Så holder mig og Jeppe videre med vores lille valentinsdate her. Og så håber jeg snart at se dig, Martin, til en kasse bajer. Du vælger location. Du sender bare GPS-koordinaterne. Og så jeg andre, kom til Odense. Jeg savner faktisk Succretion-drengene. Og det er jo selvfølgelig indforstået med, at Korsgaard også skal komme. Så peace out, og vi fortsætter, hvor vi slap.